Husk, du skal til tandlæge i dag. Det her er så mig. Udover at være klassens duks i de kedelige fag, er jeg også den sidste i min klasse, der har fået bryster. Og jeg har haft munden fuld af metal siden starten af puberteten. Min gane var alt for smal til de store tænder, jeg var blevet den ulykkelige ejer af. Alt var gået skævt derinde. Nærmest som om tænderne var uenige om, hvad der var op og ned. Jeg smiler og taler derfor ikke forfærdeligt meget. Man skal lede længe i mit familiealbum, hvis det er, at man skal finde et nyere billede, hvor jeg har glemt at holde masken. Vi er altså nye. Flere år har man på tandlægeklinikken rodet og reageret med mig. De startede med at rykke 4 tænder ud, 2 for oven og 2 for neden, bare for at give lidt rum til at arbejde i. Siden har jeg lagt mund til et utallige af løse plastikganer, stålhætter, elastikker, natbøjler med nakketræk og faste metalkapper. Alt dette skulle på forskellig vis hjælpe med at rette de skæve tænder, som med jævne mellemrum skulle strammes yderligere, og dermed presse tandrækken baglæns og på plads. Hvilket samtidig gav mig et utallige af ømme dage, hvor det eneste jeg kunne tygge var yoghurt og søbemad. Men i dag er dagen, hvor jeg skal have min bøjle af.
Nu er skolefest i aften. Men du ved jo godt, jeg ikke gider. Det skal du. Nej! Du kan godt være